Du lytter til MA 360, podcasten for dig, der kraftigt overvejer at sælge din virksomhed, men ikke helt ved, hvordan du skal starte. Mit navn er Bettina Nygaard, og jeg har som CEO og ejerleder været igennem salgsprocessen hele 2 gange med softwarevirksomheden Scanmark. Og jeg ser det som min mission at give dig svar på de spørgsmål, der vil klæde dig bedst muligt på til at sælge din virksomhed. Tusind tak, fordi du lytter med, og rigtig god fornøjelse med episoden. I dag sidder jeg her sammen med Werner Valeur, som tilbage i 2010 stiftede regnskabssystemet Billy, og solgte det igen 9 år efter for et stort 2-cifret millionbeløb. Og Werner, der slutter historien jo sådan set ikke vel. Altså, du har også stiftet Salary og Wolfpack og altså en hel del faktisk. Mm. Så det er vel færre at kalde dig for en serieværksætter. Kan man ikke godt det? Det kan man roligt gøre. Hvor mange selskaber har du egentlig været med til at stifte? Jeg er stoppet med at tælle, men ja, i hvert fald 20 selskaber. Har du solgt dem alle sammen? Er de alle sammen gået godt? De fleste er gået okay. Der er ikke nogen, der virkelig er gået skidt, andet end at så er det jo bare vist, at det ikke lykkes, og så har man lukket virksomheden pænt og stille og roligt. Men jeg har lavet 6 million exits på den lille skala og på den store skala. Det er imponerende. Hvor kommer al den energi fra? Jeg tror, min energi kommer fra en eller anden vilje om at skabe noget, så jeg har sådan en ekstrem skabertræng, og så har jeg et ekstremt drive. Og det er lige meget hvis jeg synes, det er spændende, eller det er noget, der skal gøres. Altså, jeg kan ikke komme udenom det. Jeg kan ikke vente 4 dage og så lave det. Hvis jeg ved, det skal laves, så laver jeg det med det samme. Og når du siger skal gøres, så er det fordi, du har set et eller andet problem, der irriterer dig voldsomt, og det skal bare løses, eller hvad? Ja, det kan i hvert fald være en af mine driver. Altså, jeg er sådan enormt problematisk at gå op af, fordi jeg ser så mange problemer og udfordringer i livet, og jeg kan ikke lade være ikke at gøre noget ved det. Og hvis ikke jeg kan gøre noget ved det, så kan jeg i hvert fald kommentere på det. Så jeg undres over rigtig mange ting. Og nogle af dem, der undres jeg så meget, at jeg siger, kunne man ikke tjene penge på det? Kunne man ikke bygge en virksomhed? Hvorfor er der ikke nogen andre, der har bygget? Der er nogle andre, der har bygget noget. Hvorfor har de ikke gjort det bedre? Og hvorfor er ventetiden så lang tid, når man ringer ind på deres kundetelefon? Okay. Og så tænker jeg, der er plads til endnu en virksomhed, og så går jeg i gang. Jeg har hørt den der rigtig mange gange. Altså, hvis du troede, det var så unikt, hvorfor tror du så ikke, at der er nogen, der har gjort det? Altså, hvad siger du til dem, når du møder dem? Jamen, jeg tror desværre, det er lidt en dansk ting. Jeg tror ikke, eller jeg oplevede det i hvert fald ikke så meget, da jeg boede i USA, de 4 år, jeg boede der. Så jeg tror, det er en dansk ting, om måske et inderligt ønske om, man måske gerne selv vil starte noget. Men man tør ikke at løbe risikoen. Man tror ikke nok på sig selv, eller man har måske ikke evnerne til det, eller man har bare et drive et andet sted. Så kan det jo være sådan lidt en undskyldning for at stoppe op og sige, det der bliver alligevel ikke en succes. Det er lidt måske i virkeligheden, man gerne have et nyt arbejde for en selv. Altså man kan sige, der er jo faktisk rigtig mange, der får gode idéer derude, ikke? Men det er de færreste, der kan få dem op at flyve. Og det at få pustet liv i alle de her idéer. Hvad er din fremgangsmåde? Min fremgangsmåde er, at problemet skal være stort nok til, det er et stort iterationsmoment. Så det der med problemets størrelse fylder rigtig meget. Så skal det være, hvor jeg ikke er den eneste, der har problemet. Så derfor så går jeg også typisk ind i et marked, hvor der faktisk er nogle konkurrenter, hvor jeg tænker, det kunne man godt gøre lidt bedre. Og hvis jeg så også kan finde de rigtige mennesker, der kan være med til at starte det, så er jeg sådan faktisk klar til at gå i gang. Så problemet skal være stort nok, der skal være nogle konkurrenter, og jeg skal have nogle mennesker at gøre det med. Altså en team, og lige for Wolfpack, en flok. Ja. Så kaster vi os frådende over problemet. Altså jeg har lagt mærke til, at i hvert fald 3 af de her, jeg lige nævnte, de her virksomheder, det er nogen, der har med regnskab eller løn, eller det må være et område, du har virkelig synes var irriterende. Jamen det er det jo. Jeg er jo heldigvis ikke den eneste, der synes, det er drønende irriterende, det her med regnskab, moms, bilag, kvitteringer, løn, have styr på sine tal. Der er en eller anden
sjov balance eller dans mellem, at man har ikke lyst til at være en del af det, men alligevel er det nødvendigt, man er en del af det. Mm. Så det har sådan en naturlig efterspørgsel. Man kan ikke sige, jeg melder mig lige ud, jeg skal ikke have noget med regnskab at gøre, jeg skal jo heller ikke betale løn, og jeg skal slet ikke røre bil af. Nej, desværre. Den kamp, den verden findes ikke. Så der ligger sådan et iboende problem, og det gør bare, at det er spændende at lave en forretning der. Mm. Og nu har jeg gjort det i over et årti, i rigtig mange år, så jeg kender mekanismerne. Jeg ved godt, hvad der skal til. Jeg ved godt, hvor jeg kan sådan, drille eller provokere lidt det traditionelle og sige, okay, i billig regi, der siger det er ikke så svært at lave regnskab, hvis bare man har et godt regnskabsprogram, så derfor bruger vi billig som en løftestang ind til en masse små virksomheder, som sagtens kan selv. Mm. Og så bliver man alligevel lidt klogere og siger, okay, revisorerne har også deres berettigelse. Der er også nogen, der skal lave en årsrapport. Og den viden har jeg koblet lidt, så nu er jeg ikke sådan en, der driller revisorer og bogholder mere, fordi det er en del af regnestykket. Mm. Så nu er det mere at lave et produkt, der passer både til revisorer og bogholder og til slutbrugeren. Det kunne være virksomhedsejerne eller medarbejderne. Når du sidder og kigger tilbage over din karriere, hvad vil du så selv betegne som din største succes? Jamen, det er nok billigt. Ja. Og det er det, fordi det var der, hvor jeg var mindst dygtig. Det var, hvor jeg ikke kendte... Hvad mener du med det? Der vidste jeg ikke, hvordan man byggede en virksomhed og solgte den for rigtig mange penge. Okay. Så det var min første gang, jeg var i finalen. Ja. Og det var med et team, som aldrig havde spillet finaler før. Ja. Så det svarede lidt som det danske landshold under EM i 1992, hvor der er ingen, der tror på dem. De kommer med på et afbud, og så ender de med at banke verdensmesterne. Var der ikke nogen, der troede på jer dengang? Nej. Til en start var der jo ikke andet end mig og min kollega. Og da vi solgte billigt, var vi 30. Men der var ikke rigtig nogen, der alligevel troede på os. Nå. Men vi kunne godt se efter ganske kort tid, efter vi lancerede, at det var en god idé. Mm. Så vi var ikke i tvivl om, vi var gode nok til at spille kampen. Men hvor lang tid vi skulle bruge for at komme til finalen og vinde, det var nok mere et moving target. Så der var mange brikker, der lige skulle falde på plads, og teamet skulle ryste sammen, og knap 5 år før, at vi vælger at sælge billigt, min direktør Jonas da han overtog forretningen, det kørte, og der var OK styr på det, men det var en iværksætter, der havde styret det, var nemlig mig. Så der var ikke de samme processer, som han byggede ind. Så, var du eneejer, eller var han med? Han var, da jeg solgte det, var han medejer. Okay. Ja, og jeg startede billigt med en anden. Okay, og den anden, du startede billigt med, forlod han? Halvvejs under, der skiftede. Nå, okay. Altså mange mennesker, de definerer jo succes ved penge. Gør du også det? Nej, det gør jeg ikke. Det er også derfor, det griner, når man så sælger og får en masse penge, så man lige pludselig er succesfuld og attraktiv på alle mulige måder. Penge er selvfølgelig et udtryk for, at der er nogle ting, der lykkes. Altså svarende til en fodboldkamp, man har vundet en finale. Mm. Og man kan ikke sige, at man er en god fodboldspiller, medmindre man har vundet noget. Men lige fra iværksætteri, der kan du være dygtig til mennesker, men det kan godt være, at du ikke er så kommercielt dygtig. Mm. Men så har du succes inden for mennesker. Og der er mange, der starter en virksomhed for at kunne betale deres egen løn og være deres egen chef. Og der er jo langt flere, der har lykkes med det, end de har solgt deres virksomhed. Så jeg tror måske også, man skal sådan passe lidt på at sige, okay, man er succes, når man bliver millionær eller milliardær eller det imellem. Det er sgu mere, om man får det liv, man gerne vil have. Har man et liv, hvor man står op og er virkelig glad for det arbejde, man nu selv har skabt, så er det langt mere succes. Nu læste jeg her i Børsen for et par dage siden en, som havde klaret sig rigtig godt og tjent rigtig mange penge, men som vedkommende også sagde, det er jo først, når du ved, hvad du bruger din dag. Altså, der er jo stadig en dag, der begynder dagen efter, du har solgt din virksomhed. Hvad er det, der giver mening? Og det samme med mig. I de sidste 3 år har jeg renoveret hus. Jeg har ikke siddet bag et skrivebord stort set. Tjekket lidt mails. Men primært rendt rundt og lavet alt muligt andet. Og for mig er det også, hvad er meningen som er livet? Nu har jeg jo tid til at tænke over det. Det havde jeg ikke, da kedlerne kørte for fuld hammer. Mm. Så tilbage til spørgsmålet. Penge? Jo, det er selvfølgelig noget, der gør nogle ting lettere. Mm-hmm.
Men det er ikke sådan succes i sig selv. Det er heller ikke succes, hvis man møder en på gaden, som har arvet 1 milliard. Altså, så er personen jo ikke per definition succesfuld. Det kan godt være, at personen så starter noget, eller er succesfuld familiemor, eller hvad det nu måtte være. Men man skal virkelig ikke... Altså, så magisk er de penge altså heller ikke. Altså man kan jo se, der er jo også nogen, der kommer ud for, at nu har de arbejdet på prøver at bygge den her virksomhed op i 20 år, eller hvad ved jeg. Så sælger de den for rigtig mange penge, og så går de ud, og så opstår der sådan en stilhed, som gør, at de rent faktisk ryger ned i et hul. Og de har jo ret svært ved at tale med andre mennesker om det, fordi de siger, hvad klager du egentlig over? Altså, nu har du alle de her penge. Altså. Men der bliver stille for dem, indholdet forsvinder på en eller anden måde, og også noget af identiteten på en eller anden måde. Ja. Fordi den hæfter man også op på noget af det, man laver. Ikke? Men kan vi prøve at vende tilbage til Billy? Kan du ikke prøve at tage os igennem hele rejsen, hvordan det startede, og altså hele turen? Jo, jeg synes ellers, det var så spændende lige der, hvor jeg tænkte, der var der en masse ting, men jeg skal nok tage Billy. Jamen, det starter egentlig med, at jeg har en far, som er rigtig dygtig til regnskab, får også et job i Kongehuset som økonomichef. Han er pensioneret nu, har været der i mange år. Han siger, hvis du skal lykkes med en virksomhed, skal du forstå din økonomi. Og så sagde jeg, den er god med dig. Jeg skal bare lave det, jeg synes er sjovest. Og det er at være kreativ, finde på nogle gode koncepter. Men må alligevel sande, at jeg ikke rigtig kommet derhen, hvor jeg aner, om jeg har penge til det, jeg gerne vil lave. Så han får selvfølgelig ret. Man skal have styr på sin økonomi. Så siger jeg, fint, jeg logger ind på, jeg tror det var Economic, det er sådan set også lige meget, et af de eksisterende regnskabsprogrammer, og så tænker jeg bare, hvor herre bevares. Det der, det er jo for bogholder, og sådan nogen som min far. Det er jo ikke sådan for sådan noget som mig. Og det er jo der, hvor problemet begynder at opstå og sige, okay, hvis jeg skal overleve, så skal jeg forstå mine tal. Men jeg kan ikke forstå mine tal inde i et traditionelt regnskabsprogram. Der må være en smartere måde. Og så kommer jeg tilbage til min far og siger, jeg tror, jeg har løst det. Jeg bygger en virksomhed, som er et regnskabsprogram, men det skal være let, det skal være sådan noget for mig. Så siger han, jamen hvis du kan lykkes med det er sgu en ret god idé. Og han er meget konservativ. Sådan er det med tal, meget konservativ. Sød og rar bakker han mig op i det, og så går jeg ellers i gang og finder en, som kan kode det. Sebastian, også dygtig person. Og så begynder vi lige så stille at bygge det her op, og jeg laver selv den grafiske identitet, og finder selv på navnet en aften, hvor jeg tænker, at det skal hedde Billys Billing, fordi det er noget med Billy er bare et navn, man nemt kan sige. På dansk lyder det som Billy, det er da meget sjovt, og så det skal ikke handle om regnskab, derfor hedder det ikke accounting. Billing, det er det der, hvor man sender en faktura, så min logik bag i navnet Billys Billing er, at dem, som skal bruge Billy, de interesserer sig kun for at bilde folk, altså sende regninger ud, sende fakturer ud. Så derfor skal det selvfølgelig hedde Billys Billing. Og så køber jeg domænet .dk og .com og tænker, nu starter vi i Danmark, og så skal vi til USA. Jeg har altid tænkt mig, at jeg skal bo i USA. Og så bygger vi det lige så stille op, og får faktisk ret fin traction, får de første sign-ups og de første kunder, og så på det tidspunkt, lige da vi begynder måned for måned, og vi stiger i omsætning hver måned. Jeg tror, den første måned, så omsætter vi for 1.200 kroner eller 600 kroner, så bliver det 1.200, så bliver det 3.000, så bliver det 7.000, og det stiger lige så stille. På det tidspunkt tænker jeg, Var det en SAS-model? Det var en SAS-model, ja. Delvis SAS-model faktisk, for vi havde også et abonnement, hvor man bare betalte, hver gang man sendte fakturer. Man fandt ud af, at det var alt for dyrt. Vi fik slet ikke nogen penge ind, fordi sådan nogle små virksomhedsejere sender nogle gange en stor faktur, nogle gange sender en små faktur, men fælles var måske 1 om måneden, og vi tog 9 kroner for en faktur. Så det var slet ikke nok til at dække nogen som helst omkostninger. Så vi ændrede det til at være et full-blown SAS, så man betalte fast beløb om måneden, og så stod vi for nye opdateringer. Og det var den 1. oktober, jeg stiftede Billy i 10, som du også nævnte, og vi lancerede cirka et år efter, august 2011. Og, havde du ingen løn i mellemtiden? Eller hvad? Nej, for så havde jeg et konsulentfirma, eller vi lavede hjemmesider for folk, hvor vi rådgav dem i, hvordan man lavede en hjemmeside online, hvor jeg rendte op og ned af Store Kongensgade og solgte hjemmesider. Så der fik jeg nogle penge ind fast hver måned, og det dækkede ikke mine lønomkostninger. Jeg havde ikke nogen børn eller lidt husleje, og det var relativt begrænset. Så jeg havde nogle, det var ikke mit første startup. På det tidspunkt havde jeg måske stiftet 7 eller 8 virksomheder før det. Okay. Så jeg var sådan, jeg vidste godt, hvordan man fik et CVR-nummer, jeg vidste godt, hvordan man havde et team, og jeg havde bare ikke sådan rigtig lykkes med det.
Så jeg nåede til et punkt, hvor jeg siger, okay, det her kunne måske godt rulles ud i USA, og jeg var også kommet til et sted. Nu vil jeg sgu gerne prøve noget andet end bare at være iværksætter i Danmark. Og så spørger min co-founder, skal vi ikke flytte til USA? Og så siger han, jo, men forudsætningen er, at der skal være penge til løn. Så siger jeg, ja, det er jeg faktisk enig i. Og så ventede vi en lille smule tid, og så havde jeg en anden virksomhed, hvor vi så begge kunne få løn fra, og det lykkedes nogenlunde at gå op i en højere enhed. Og så sagde vi vores lejligheder op i Danmark, og solgte nærmest alle vores ting, og så fandt jeg ud af, at man skulle have et visum til USA. Det lød som om, det var fuldstændig umuligt. Når jeg spurgte folk, det var slet ikke muligt. Man kunne overhovedet ikke komme ind i USA og arbejde. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået den skøre idé. Kom on. Og 3 måneder efter havde vi begge to fået et arbejdsvisum, og så tog vi til... Hvordan fik du et arbejdsvisum? Altså, Jamen, den virksomhed, hvor vi fik løn for, kunne lige så godt være i USA, som kunne være i Danmark. Så vi havde allerede en virksomhed, hvor vi siger, prøv at se, vi skal altså nok betale vores egen løn, så bare roligt. Det var step 1. Og så step 2, vi havde en rådgiver, som boede i USA, kendte alle deres regler og hjalp os. Og vi betalte mig, jeg kan ikke huske, jeg tror, det kostede os måske 50 eller 100, nok nærmere 100.000 danske kroner. Det er vel ikke alle, der lige har det, og man ved jo ikke, om man kommer ind. Og jeg fik ikke afslag første gang. Jeg kom ind første gang, vi søgte, og min kollega, han fik afslag første gang, kom ind anden gang. Og så ventede vi bare på hinanden. Og så tog vi bare til USA, og så byggede vi videre, men tiden gik med Billy, og pludselig gik det op for os, at Billy bare voksede i et tempo i Danmark, hvor vi tænkte, vi har faktisk råd til at få ansat nogen. Så vi begyndte at... Så det var i Danmark, I vækstede? Ja, vi vækstede selvom i starten. At I sad nu Ja, i USA. Nu sad vi i USA og byggede programmet og vækstede i Danmark. Og det var selvfølgelig lidt sådan set med kommercielle briller, måske lidt åndssvagt. Altså det er noget dyrt at sidde i USA hjemme hos far og mor, hvis man skal spare lidt penge. Ikke? Så vi byggede et dansk team op og ansatte en dansk direktør, og så byggede vi så også en amerikansk version op sideløbende. Og så 4 år efter, så bliver min kæreste gravid. På det tidspunkt vil jeg næsten ikke engang sige, at vi var kærester, fordi hun blev gravid efter 14 dage. Så det var relativt hurtigt. Så tænkte jeg, det er måske også meget godt at komme hjem til Danmark, og når man skal føde, og komme ind i USA. Det er måske ikke stedet lige at være, når man skal være mor. Så vi flytter tilbage til Danmark. Og det gør vi i 15. Og der er virksomheden. Der har vi måske 10 ansat, 15 ansat. 20 måske, deltid også. Og der beslutter jeg så at finde en direktør, som så kan starte, som er Jonas Midtgaard, og så starter han... Du gad ikke være direktør? Nej, det er jeg faktisk aldrig vil. Hvis jeg var sådan helt bundet, jeg bare gerne vil være den kreative direktør, den som byggede produktet, var innovativ, fik de der gode idéer, som andre måske ikke lige havde fået, som at bygge et regnskabsprogram, hvor man ikke behøver at være bogholder. Det kommer måske ikke fra en, der sidder i et Excel-ark, og altså det kommer jo bare ud af en eller anden skør idé om, hvorfor fanden skal vi ikke have et regnskabsprogram, som er nemt at bruge. Så jeg var sådan rimelig sådan, det skal være ham, og jeg kendte ham lidt på forhånd, og så kunne jeg være sådan mere, hvad for nogle produkter skal vi lave? Og så som tiden gik, så ville jeg gerne starte noget nyt, netop det der innovative start fra bunden. Og nu havde vi fat i markedet, og vi nåede også at køre TV2-kampagner. Det gjorde vi faktisk, da direktøren startede. Der havde vi lige kørt tv-kampagner. Så det var sådan en virkelig god start for ham, hvor der virkelig skete rigtig mange ting. Og så begyndte jeg at bygge det, der hed Paperflow og Salary sammen med nogle andre, mens Billy kørte lige så stille, støtvis fremad. Så havde du ikke nogen funktioner i Billy, altså efter du har fået overgivet tøjlerne til ham direktøren? Ikke andet end, vi brugte mit ansigt ud til, og jeg var kreativ, kom med inputs og sparede med min direktør enormt meget, men jeg var ikke en del af driften. Okay. Så da vi solgte virksomheden, der var jeg heller ikke en del af salget, så jeg fulgte ikke med. Jeg havde været ikke en ny rolle. Så jeg var ligesom, det var ikke dig, der stod forrest? Nej, det var Jonas og det team, der var, og på det tidspunkt var vi 34, da vi sælger. Og ja, så er jeg fri fugl efter det, sådan helt. Og, Hvad var motivet for at sælge? Altså var du okay med, at det var dig, der fik ideen til, at I skulle sælges, eller var det fordi, I fik en masse henvendelser, eller hvorfor ville I sælges? Det var faktisk en kombination. Det var meningen, at vi skulle have været inde i Sverige, men på det tidspunkt, der har jeg alligevel haft virksomheden i
8 år, og så tænker jeg, okay, det tog 8 år at bygge op sådan godt i Danmark. Vi var på vej i USA. Tænkte, det kan jo gå galt, tænkte jeg, og der er også længe siden, der har været en finanskrise, og jeg sad sådan og googlede, hvornår kommer der finanskriser, og så tænker jeg, nu skulle det lige ligne, og nu har vi arbejdet 8 år, og så kommer der en eller anden finanskrise og smadrer det hele, så tænker jeg. Så jeg havde besluttet, at vi skulle ind i Sverige, vi havde endda hyret den første svenske supporter, og så kom jeg til ham og siger, Jonas, jeg har overvejet det, timing er nu, vi sælger nu, det går godt, og det kan vi se ind i alle budgetter, det går også godt om 12 måneder, men vi ved bare ikke, så kommer der en finanskrise, og hvem ved, han havde også fået børn undervejs. Jeg skulle til at sige mange børn. Han har 3 børn, ikke? Og jeg havde fået et enkelt barn. Og så siger han, okay, men så sælger vi. Og så hvor stor var I dengang? I var 39 mand, men hvad er omsætningen? Kan du sige noget om det? Eller er det... Vi er 34 mand, og jeg kan godt huske omsætningen, jeg ved ikke, om jeg må sige det. Nej, fair nok. Kan du... Så du var ikke involveret i processen, og den styrede jeres direktør, og hvordan holdt han dig underrettet? Var du slet ikke interesseret i hele den del af det? Jo, jeg var det svarede måske for. Jeg var del af hele MA-processen. Så jeg var bare ikke en del af driften, så jeg var ikke del af en proces i, hvordan virksomheden blev drevet. Nej. Men da vi skulle sælge, så var jeg med på alle møder. Okay. Og var dybt involveret i det. Valgte I at hedde I en MA-rådgiver inden, eller gjorde I tingene selv? Jamen, vi gjorde det faktisk enormt struktureret. For mig var det ligesom, det her, det må være et life-changing event. Lad os nu gøre det ordentligt. Ja. Så den måde, man gør det på, man kan selvfølgelig gøre det selv. Det vil jeg ikke anbefale i den størrelseorden. Så vi undersøgte, hvilke MA-huse, altså virksomheder, kan man sige, sammenlignet med en ejendomsmægler. Ja. Det er en MA, de sælger hus, de her sælger virksomheder. De scouter markedet, hvor kan der være potentielt køber, og der var vi ude mellem 5 og 10. Der var nogen, der var med indgående, dybdegående møder, og andre var lidt mere overfladiske for at høre, hvad de var interesseret i. Og så endte vi med at have 2 forskellige. Vi tænkte, vi går enten med, jeg tror den ene var PwC, og den anden var Carnegie. Og vi endte med Carnegie. De havde en sindssygt god person, der sad for bordenden og ville gå hele vejen. Han stoppede så halvvejs ind i processen. Så havde han en rigtig god chef og partner i Carnegie, Johannes, som trådte til, at det var virkelig godt. Så der var absolut ingen tab der. Og så var der enormt mange møder med driftteamet, så de også ligesom kunne se, hvad er det for et team, de overtog, og hvad er kulturen. Men alt omkring forhandling, og hvad er det for en virksomhed, vi sælger, den tog Jonas her. Så det var kemien, I gik efter, eller? Ja, til sidst, da vi skulle sælge, der sagde jeg til Jonas, vi sælger ikke til en virksomhed, du ikke gider være direktør for. Eller jamen, direktør. I det her øjeblik, jeg tænker lige på MA-rådgiverne. Ja. Altså I udvalgte dem ud fra dem, der forstod jeg bedst. Eller? Ja, det var en kobling af kemien. Så var det, Carnegie var faktisk, det havde ikke så meget med pris, hvem der kostede hvad. Det var mere at få den rigtige, og der havde vi sådan en fornemmelse af, og erfaring fra andre, at Carnegie var de mest professionelle. De gav os nok en tryghed om, at de ville dedikere alt deres tid til os. Altså det var alt eller intet. Så I havde erfaringer fra andre? Eller, ja, når vi spurgte andre, som også havde solgt virksomheder, så fik vi gode anbefalinger for dem. Okay. Men det var helt sikkert kemien med teamet, så det var ikke nok bare at sige, det var ikke bare PwC, det var ikke bare Carnegie, det var de personer, der mødte op til mødet. Og vores forudsætning for os at sige ja til Carnegie var, at de personer, vi havde mødt, skulle være med i processen. Så der var, selvom den ene stoppede undervejs, så koblede så den anden ind, så var der konstant 2 fuldtidspersoner på i op til salget. Og det var bare sådan, vi skal ikke gå der og føle os alene og ikke ane, hvad der skal ske. Nej. Og der er jo også mange forhandlinger undervejs, også delforhandlinger. Så det der med at have en rådgiver, der ligesom kan være front-kontaktperson, gør så, at der er sådan en lille distance, så man ikke ender i en situation, hvor man måske ikke har tid til at tænke tingene igennem. Og det var en god tryghed. Der er mange ejere, der har sagt, at det var en utrolig følelsesmæssig periode. Hvordan så du det? Fordi
når du ikke var så tæt til daglig på det, havde du også følelserne ude på trøjen, eller hvordan det er et godt spørgsmål. Jeg vil sige, det er delt i 2. Jeg havde ikke nogen følelser med at sælge virksomheden. Det var bare en dims, der skulle sælges. Mm-hmm. Jeg blev følelsesladet, da jeg havde solgt den, fordi jeg tænkte, okay, nu kommer det til at ændre rigtig mange ting. Men selve processen... For dig personligt? Ja, for mig personligt. For mig personligt. Fordi det var mig, der fik en masse penge. Og altså en eller anden stor grad af taknemmelighed for alle dem, som også havde hjulpet. Som, by the way, ikke havde løbet den risiko, jeg havde løbet. Og ikke var kommet med penge undervejs eller noget. Men de havde alligevel mødt op hver dag og kæmpet sagen for billigt. Der var en virkelig god team spirit. Og alt den energi, der er lagt den, er enormt taknemmelig for. I forhold til at sælge en virksomhed, altså processen især hvis ikke man har prøvet det før. Nu har jeg prøvet det flere gange, men den gang med Billy, det var en rollercoaster. Og det er det, fordi den ene dag, så er der bare yes, og det er godt arbejde, og alle jeres dokumenter står snor lige, alt, og så dagen efter, nu har vi lige fundet et dokument, som giver anledning til 1000 spørgsmål. Og du ved aldrig, er det nogle spørgsmål, som bare skal besvares, eller nogle spørgsmål, der gør, at de trækker stikket. Og man har jo aldrig indsigt i, hvor modparten er, og der er et forhandlingsspil undervejs. Det kommer man altså ikke udenom. Og derfor var det også vigtigt for os, at vi havde flere købere til bordet, fordi vi kunne ikke sidde med én køber og så sige, jamen hvis I så siger, I skal have det, så siger vi, så bliver det ikke jer. Så den der vægt, den gav noget ro, at vi havde flere, der var interesseret. Hvor mange havde med i køberfeltet i første omgang? Vi havde 3 rigtig dedikerede, der siger, vi vil gerne købe. Så 3, der afleverede en LOI? Ja. Og og dem tog I så dialog med? Ja. Og havde du så management presentations med dem? Alle 3 management presentations. Undervejs, når man så snæver feltet ind, så kommer der det, jeg vil få et exclusive til casen, og så skal man sætte de andre på hold. Og det gør man også undervejs, hvis man ligesom siger, okay, det her den her køber, vi gerne vil gå med. Ja, så det gjorde de kom igennem nøglehullet, og så gik I bagefter i due diligence. Ja. Og det er jo fair nok, altså. Der er jo mange omkostninger for dem også, og udover det, så er det også en hård omgang for jer at sidde og besvare spørgsmål fra flere fronter, hvis det var det, man skulle. Ja. Gik processen så efter planen? Langt overvejende del gik det efter planen, men man får sådan nogle, man skal nok have prøvet det selv, men man får sådan nogle mavepuster undervejs, men man får også en lykkerus. Okay, det der, nu er vi fandme tæt på. Og den der sådan, at skuldrene falder lige ned. Men jeg har bare lært af hele den proces, at det er først, når pengene står på kontoen, at du går den lettet op. Sådan helt bogstaveligt talt. Hvorfor siger du egentlig det? Har du været ude for nogle andre gange, hvor det har misset i sidste øjeblik? Nej, bare i billigprocessen. Så der er altid sådan nogle tab undervejs, hvor man tror, at det ikke er et problem, og så pludselig er det et problem. Og så skal man forholde sig til det. Og den der usikkerhed, hvad konsekvensen kan være. Og vi havde også en køber i tidlig forløbet, som lovede guld og grønne skove, og så tænkte okay, det var fandme nemt det her. Og så var de ikke interesseret alligevel. Så det der med at komme... Var det en af de 3? Det var en af de 3, ja. Som... Okay, de mødte bare alle terms og alt, men når man så kommer til... Nu skal man virkelig ind til benet, så var interessen der alligevel ikke. Og måske eller i virkeligheden for os, hvor sådan... Dem der vil vi sgu heller ikke arbejde for. Så vil vi sgu hellere... have noget mindre, og så arbejde for nogen, hvor der kan vi skulle tale med dem. Og det var også det, vi endte med at give os. Vi havde en god dialog med dem. Vi skulle lige finde en anden, og sådan er det nok også det store beløb for alle. Så man skal sgu også være sikker på, at man ikke køber katten i sækken, og man vil også være sikker på, at man ikke sælger det til den forkerte. Så hvad gik I efter? Hvilke kriterier havde I for at udvælge den, I ønskede at gå med? Jamen, mit første kriterie til Jonas var, at vi sælger kun til nogen, der gider at sælges med. Du vil være en del af det her team. Ja, fordi det ville han jo skulle være. Og det er sådan, det er jo løjet at være direktør. Så det var sådan forudsætningen, at der var sådan en opbakning til teamet, at det er det, man gjorde. Så i bund og grund var det egentlig ham, der havde vetoret? I et eller andet sted havde han. Altså, nu havde han jo også selv nogle andele i Billy, så der var jo også en bunke penge, der kom ud til ham, så
det er jo ikke sådan, man siger, man bliver primadonna eller noget, men der er jo nogle ting, man skal sige, det vil jeg gerne, eller det vil jeg ikke, og så må man så acceptere det. Men udover det, så var det også termsene i sin helhed. Jeg var ikke så fokuseret på, jo i starten måske sådan, det er det her, jeg skal have for at sælge virksomheden. Men så kommer der en masse terms, som også siger, jamen så vil jeg faktisk hellere have noget mindre, og så have nogle bedre terms. Altså det her med, at jeg ikke skulle være en del af salget, var enormt vigtigt for mig. Og det blev enormt vigtigt for mig at se, jeg vil gerne sælge virksomheden, men når jeg solgt virksomheden, så skal jeg ikke være en del af... Nej, du vil ikke have håndjern. Jeg vil ikke have håndjern på. Jeg lever af at starte virksomheder, og jeg synes, det er sjovt at skabe nye virksomheder. Så det var en af de ting, hvor jeg tænkte, det er vigtigere end penge. Så det er også derfor, jeg har kunnet starte så mange virksomheder, fordi jeg har aldrig været bundet ind i mine exits og sagt, så skulle lige være her i 3 år. Man får noget konkurrenceklausul, og det er sådan noget for sådan en idérig person, som jeg er, super irriterende. Og sådan, jeg kommer alligevel ikke til at konkurrere med den virksomhed, som jeg sælger. Jeg vil jo lave noget nyt. Jeg gider ikke at gentage det samme. Hvis jeg skal lave noget, så skal jeg lave noget helt nyt. Men som du også selv er inde på, jeg bevæger mig meget inden for regnskabssystemer. Så billig regnskabsprogram, salary, løn, paperflow, bilagshåndtering og Wolfpack, jamen det er medarbejderrefusion. Og det er jo alle sammen noget, der berører. Ja, det lugter lidt af hinanden. Ikke? Det lugter af hinanden, men det behøver ikke konkurrere med hinanden. Det supplerer hinanden. Altså hvis man tager alle de virksomheder, jeg har lavet, så kan du samle dem i en, og så vil den virksomhed virkelig have dækket en masse områder. Blev der begået fejl under processen? Ja, masser af fejl. Altså en af de ting, som jeg tænker tilbage på, også fordi nu sidder jeg sådan lidt mere i formelle bestyrelser, og har også en formel bestyrelse i Wolfpack. Altså i Billy havde vi ikke et eneste formelt dokument på, vi havde holdt nogen som helst møder. Jonas, så al dokumentationen, det var noget, I skulle... Ja, det skulle fabrikere, det må du gerne sige. Ja, fordi de siger jo så til, at hver I holdt af bestyrelsesmøde. Vi har bare snakket. Vi snakkede over en kop kaffe, og så sagde vi, lad os lige snakke om, hvordan vi går ind i Sverige. Jamen, det kunne vi gøre sådan og sådan. Nå ja, det var også. Så lad os lige undersøge det. Prøv at lave en analyse på, hvor stort markedet er, og hvad er der af konkurrenter. Jamen, det er fint. Det skrev vi jo ikke ned nogen steder. Og lige pludselig så skulle levere 3 år tilbage i tiden, underskrevet bestyrelsesreferater. Og så spurgte de, så siger de, hvad er alt det der dokumenter? Så siger de, det er fint. Det har vi, men de er altså meget begrænset. Det er ikke sådan, altså i overtager en startup, altså det er jo ikke en etableret, corporate 1000 company. Det er bare en iværksætter og en direktør, der har bygget en virksomhed sammen, og så med deres team, så... Hvordan reagerede de på det? Jeg tror faktisk, de blev bekræftet i, at jeg ikke var en del af salget. Fordi de tænker, okay, så det er jo bare kørt som en iværksættervirksomhed. De har gjort det godt, især inden for, at det er en iværksætter, der ikke har lavet alle mulige andre store ting i universet. Så jeg tror, det var ligesom præmissen. Og vi var heller ikke et senior-team. Altså, jeg var den ældste, og den med flest års erhvervserfaring. Men jeg var 30, eller par 30. Det var jo ikke... jeg havde ikke prøvet det før. Jeg havde bare været iværksætter. Ja. En, som ikke syntes, at regnskab var vigtigt. Og jeg havde stadig den dag i dag regnskab. Jeg kan stadig ikke læse en årsrapport. Og så alt bygge. Hvordan kan man bygge? Jamen, jeg har prøvet at sætte mig i brugernes sted, og jeg ved, det er vigtigt, og det er sgu også vigtigt at vide, hvad du har af penge på kontoen, om du skylder i moms eller ikke skylder i moms. Så alle de ting har jeg styr på. Men altså, de der regler, de er jo helt... Prøv at spørge en bogholder, hvad man kan bogføre kaffe, så siger de kan gøres på 5 forskellige måder. Hvis du nu kigger på, altså du måtte jo have haft nogle forventninger alligevel til den her proces, og udfaldet af den også. Blev de indfriet? Jeg vil lige passe på at ikke bare sige, jeg havde en masse forventninger, for det havde jeg faktisk ikke. Så den eneste forventning, jeg havde, det var, at nu sælger jeg virksomheden, og så skal jeg noget andet. Okay, så du tænkte ikke, at jeg skal have det beløb, eller jeg skal have... Jo, jeg havde helt sikkert nogle tanker i starten om, hvor meget jeg skulle have, men det var mere, at jeg ville sikre mig, at jeg fik den rette pris. For jeg var helt sikker på, uanset hvad den pris, og det sagde jeg også til folk, det er lige meget, om jeg får et lavt, stort millionbeløb, eller et stort millionbeløb. Det kommer til at ændre mit liv, uanset hvad. Ja. Og jeg har ikke prøvet det før, så det er sådan set ligegyldigt. Men jeg har altid gået meget op i, at det skal være rigtigt, det skal være fair. Så jeg vil heller ikke
bare sælge det for billigt. Det vil sige, det skal sgu være en fair, og vi har bygget en ordentlig forretning, og det skal vi have den rigtige pris for. Men hvad prisen er, det skal vi så finde ud af. Og det fandt vi også ud af undervejs. Og så igen, jeg plejer faktisk at sige til folk, at penge betyder ikke særlig meget for mig. Det gør det heller ikke. Så sådan beløbets størrelse betyder heller ikke særlig meget. Det er sgu mere, at man lykkes med det, man sætter i søen, og der er nogen, der anerkender det arbejde, man har lavet. Og man er selvfølgelig blind, hvis man siger penge. Jeg kunne også bare give pengene til et godt formål. Sådan er jeg heller ikke. Men jeg laver noget, fordi det er sjovt, og det her skabe, og jeg kan også... Altså i går stod jeg og gravede et 25 meter langt hul med en spade, fordi der var nogen, der havde glemt at lægge noget vand ned til vores vandingsanlæg. Ikke? Hvor at normalt vil man nok bare bestille en håndværker, der kommer og gør det. Men jeg var sådan, i morgen skal det laves, fordi der kommer ham, som skal lave det, og jeg venter ikke på at finde en, der kommer og graver et hul i min have. Så jeg har stadig græspletter på mine knæ fra i går, ikke? Fordi jeg har heller ikke noget at tage nogle andre, for jeg troede, jeg skulle grave videre i dag, men så kom det der kabel så først i morgen. Anyway. Men det er jo bare fordi, jeg er drevet af, jeg skaber bare noget. Jeg bruger bare mine hænder og min hjerne og hygger mig og synes, det er sjovt. Og så længe jeg synes, det er sjovt, så gør jeg det. Og det er også det, når jeg står op, hvad er det, der driver mig? Jeg skal bare have det sjovt og skabe noget. Det er det sjoveste, og det samme, hvis jeg skal lege med mine børn, så er det ikke, fordi jeg skal lege med mine børn, så fordi vi skal lave noget sjovt. Eller vi skal lære noget, eller opleve et eller andet. Og det er sådan, jeg er drevet. Det skal ske et eller andet. Og jeg har lidt sådan, jeg kan ikke sidde stille. Jo, jeg kan godt sidde stille her, det er ikke så meget det. Jeg kan også sidde stille ned og fiske en hel dag, det er ikke. Men jeg skal have noget for hånden. Ja. Det er bare sådan, jeg er. Det er sådan, min hjerne fungerer. Da de nu kom ind, og så, at dokumentationen var lidt sparsom på visse punkter, holdt de deres bud? Eller fandt de noget ud af noget gennem due diligence-processen, hvor de sagde, okay, så vil vi ikke give så meget, så vil vi kun give det. Nej, det gør jeg oplevede ikke sådan, nu skærer vi lige noget fra her. Men jo, man prøver forskellige, men det var ikke på grund af dokumentation. Det var mere en forhandlingsteknik. Gudskelov, så var Jonas, min direktør, han er finansielt uddannet. Alle budgetter står snorlige, og han har ramt alle budgetter hver eneste år. Og det er jo kernen i, når man køber en virksomhed. Så alt det formelle omkring ansættelseskontrakter og budgetter og økonomi og trække rapporter ud. Vi havde nogen, der hed Informed, Carsten og Henriette, kanonfolk. De gjorde bare, at alt materiale, vi afleverede, var snorlige. Og det sparede os for rigtig meget. De var også med i de sidste forhandlinger, hvor altså det der med at sidde og snakke om, når man skal have en rabat, fordi nogle hensætte værdier har en eller anden et tab, eller hvad ved jeg, der er sådan lidt, I don't know. Altså, jeg kan ikke bare komme med et beløb. Så der var det godt at have dem med, sådan et TS-team. Så jeg oplevede ikke rigtigt, at der var ikke rod i penalhuset. Der var bare nogle ting, hvor vi har ikke de formelle dokumenter, så mange. Okay, men så længe de har en fornemmelse af, at huset er i orden, og der er rent nok, så er de tilfredse. Ja. Nu sagde du før, at du gik op i at være glad. Er du så glad nu? Ja, det er jeg. Man kan altid have dårlige dage, og så jeg er ikke sådan på den måde, jeg er ikke et overmenneske, men sådan generelt set glad, laver sjov og ballade, driller folk. Jeg bliver drillet igen, også mine børn. Men når det er sagt, jeg har sgu også problemer og udfordringer med alle mulige andre mennesker. Penge løser ikke de ting. Og selvfølgelig, som der var en, der skrev på LinkedIn her forleden, om jeg vil hellere være rig og succesfuld end syg og fattig. Ja, selvfølgelig. Men man bliver overrasket over, hvor mange folk, der spørger, om de kan låne penge, fordi man lige pludselig har tjent en masse penge. Det er jo ikke sådan, man har sådan en kiste derhjemme i stuen, eller et pengeskab, man åbner, og så hopper ned i Joachim Fernand. Altså, jeg har jo lagt langt de fleste penge ud i nye startup-projekter. Jeg render ikke rundt med en masse penge, fordi jeg gider ikke de der penge. Hvis jeg kunne være helt fri for penge, og bare lave, hvad jeg synes var sjovt, og kunne leve et liv, og jeg fik mad på bordet, så ville jeg nærmest hellere det. Ja, det vil jeg hellere. Så, men generelt glad, og det er man, hvis ens kone, børn og dem omkring sig. Ja, det er nogle andre værdier, end der vejer tungere. Ja. Og det er måske nogen, der synes, det er floskler, men det er jo faktisk sådan, det er. 100%. Hvis du nu vidste, hvad du ved i dag så, var der noget, du ville have gjort anderledes?
Jeg vil nok ikke tage til USA på sådan et tidspunkt. Det var totalt dumt. Men jeg vil ikke gøre det om. Det var min absolut bedste tid som iværksætter. Det var de der knap 4 år i San Francisco. Jeg sad og så billeder i går. Jeg lagde faktisk et billede op i dag på min LinkedIn. Et billede, hvor jeg gik i San Francisco. Altså, det savner jeg sindssygt meget. Men det var en anden tid. Jeg havde ikke børn. Men så... Derfor kan man godt give et andet råd til andre, det der med, at man skal virkelig være velovervejet, hvor man starter, og er det nu vigtigt at have et stort kontor? Kan man ikke bare starte derhjemmefra? Kan man ikke arbejde remote? Nu er det heldigvis blevet meget mere almindeligt at starte hjemmefra, eller bare sidde remote. Nu er det jo nærmest blevet sådan, selvfølgelig skal man være remote i starten, eller en minimum være hybrid, at man har et lille kontor og også sidder derhjemme. Og vi har da også fået et kontor inde i København, fordi der er nogle unge mennesker, der bor herinde, så for at gøre det lidt nemmere, at de får et fællesskab, er enormt vigtigt. Men holde udgifterne nede så meget som muligt, det kunne have sparet os for rigtig mange ting. Men vi gjorde det, vi vidste, og jeg har da også sådan, man ruller ikke ting tilbage. Det kan man ikke rigtigt, så jeg er sådan jeg er nok måske lidt forkert at spørge. Alting gør man på et tidspunkt, hvor det giver mening, ellers er man godt dum. Og så må man jo bare tage konsekvensen af de valg, man tager, og så må man jo bare ændre strategi, hvis tingene ikke helt går, som man planlægger. Nu sagde du har gravet have i 3 år. Hvad så med Wolfpack? Arbejder du ikke hos dem? Jo, det gør jeg. Jeg er administrerende direktør. Jeg har gravet huller i min have, frem til at starte Wolfpack. Nu var der bare lige et ekstra hul, der skulle graves, fordi der var nogen, der havde glemt at grave det ned. Så graver jeg det også gerne. Jeg går også ud med skraldet, og når skraldemanden ikke tømmer skraldespanden, så står jeg og hopper over i skraldespanden for at få det til at passe og sådan noget. Men min hverdag i Wolfpack er, at jeg arbejder om morgenen og om aftenen, når mine børn er gået i seng. Nogle gange i løbet af dagen, hvis jeg har energien til det, jeg skal lave. Det er stadig meget kreativt, og meget det her med innovation at gøre, og snakke med mennesker. Jeg skaber værdi, når jeg snakker med mennesker. Så der er mange, de skaber værdi, når de bruger tid på noget. Jeg skaber værdi i at sætte nogle andre i gang med, så de kan bruge tiden på noget. Så det er mere sådan koordinerende arbejde, jeg har. Og det gør jeg, for eksempel i dag sidder jeg med vores copywriter, hvis eneste opgave er at skrive tekster og skrive til vores hjemmeside. Men så sad jeg bare en hel dag med hende. Det var pisse hyggeligt. Og vi kom rundt om alle mulige områder, også uden for Wolfpack. Og så kom vi også lige forbi en reklamefilm, hvor jeg skulle ud og jagte bilag med et gevær. Og det er sådan en hverdag, som bare er mig nødskal. Så jeg er ikke sådan en, der arbejder særlig Jeg arbejder struktureret på min egen måde. Jeg ved præcis, hvordan jeg kommer i mål med ting, men det er ikke sådan et lineært forløb, hvor jeg starter om morgenen kl. 9, og så går jeg fra arbejde kl. 4 eller 5. Og så henter jeg også tit min søn, som går i skole. Så henter jeg ham 2 eller kl. 3, og så er der altid en ven, der også gerne vil tidligt hjem. Og kører forbi Lavkagehuset og køber en pizza, eller forbi McDonald's, hvis det er fredag. Altså, det lyder da også godt. Så min hverdag er sådan lidt anderledes, men jeg er selvfølgelig meget effektiv i, at når jeg så skal lave noget, så ved jeg præcis, hvad der skal, og det er tilbage til, at jeg har lavet 6 exits, så jeg kender jo godt, hvilken vej Wolfpack er på, men der er også masser af problemer, når man starter, også selvom man prøvede det før. Man kommer ikke lige til finalen i første fodboldkamp. Nej. Så hvad er det næste nye sort for dig? Jamen, det er nok faktisk Wolfpack, fordi det er sjovt, fordi jeg har været væk fra arbejdsmarkedet i 3 år. Jeg har stået og gravet huller i min have, ikke? Så er Wolfpack mit sådan nye, okay, hvad skal jeg lave som det, jeg synes var sjovt i Billy? Hvor kan jeg udfolde den kreativitet og ændre, hvordan markedet ser på et bestemt problem? Og det er faktisk blevet Wolfpack, og jeg var sådan, det er altid svært at sige, kan man komme tilbage til der, hvor jeg behøver ikke. Men jeg har alligevel sådan tændt på, okay, det der skal lykkes. Så jeg vil sige, det næste sorte bliver nok den dag, der er en direktør, der tager over for mig. Så finder jeg på noget andet. Men det der med, at der er en eller anden, der kan træde ind i den der drift, som ikke skal være mig. Og det ved de investorer, som jeg er med. Jeg ejer lidt over halvdelen selv af virksomheden, resten af teamet og nogle investorer udefra, som gerne vil med på rejsen, og jeg havde brug for dem. Sparring, og jeg sidder alene, heller ikke morsom. Så det der med at komme derind, hvor at virksomheden bliver større, hvor man kan bygge noget, fordi man også ved, der kommer penge ind hver måned. Det glæder jeg mig til. Det er nok det sådan,
Når vi er der, så kan jeg se retningen, som jeg kunne med bil. Men den der opstart glemmer man altid. Sådan, er det så svært? Og det er bare mega svært. Det er det. Hvad er det for et problem, som har irriteret dig så meget, at du lavede Wolfpack? Jamen, det er nok fordi, selv da jeg havde Billy, der undrede mig over, hvor mange udlæg, der kom fra medarbejdere, hvor man bare kunne se, hver gang vi skulle overføre eller betale hver måned, så tænkte jeg, hvad er alle de der små beløb til medarbejdere? Og de er der bare, især i startups, men de er også i corporate virksomheder, hvor de rejser meget, så er der også medarbejderrefusion, så det var sådan et ret omfattende problem, og så bare tænker jeg, okay, det må man simpelthen kunne bygge en virksomhed på. I mellemtiden kom Pleo med deres firmakort, og jeg tænkte, det er fint nok, de skal også bare være der, men der må være en smartere måde, hvor man kan håndtere bilag, hvor det er ikke så vigtigt, at man har et firmakort, det er mere vigtigt, at man kan betale i købsituationen. Så det her med at lave en app, som er super brugervenlig, og man kan opfange kvitteringer, og så er der styr på ens godkendelsesflow. Det er det, vi har brugt rigtig meget tid på. Så der er bygget noget workflow ind? Altså hvis jeg nu går ud, så betaler jeg med mit eget dankort for en eller anden vare, og så scanner jeg kvitteringen ind via appen. Og hvad så? Og så får du dine penge refunderet til din konto dagen efter. Så fra min arbejdsgiver? Fra din arbejdsgiver til din private konto. Og det er fordi, der er bygget et automatisk workflow ind, at jeg må købe noget op til en vis grænse? Præcis. Eller hvad? Okay. Ja, det er så intuitivt, som du fortæller det. Så en medarbejder lægger ud med sine egne penge. Det kan være kontanter, det kan være et dankort eller et kreditkort, det er sådan set lige meget. Men dokumentationen af billedet, hvor du blot skal tage et billede af det, det er nok. Og så er der sat en helt automatisk arbejdsrytme op for det. Og det er jo, nu har du et pænt jakkesæt på, og du ser troværdig ud, så du får lov til at få pengene helt automatisk, uden der er nogen, der skal godkende noget. Men sådan en som mig, der ligner en nede fra gaden, der skal chefen eller bogholderen lige godkende det bilag, som Werner har sendt. Det skal altså lige først manuelt godkendes. Så lige snart han sætter det sit flueben, så ryger det igennem. Ja, og så får man penge den efter. Ja. Og så kører vi alle kvitteringerne afstemt ind i regnskabsprogrammet. Der må der være nogen der er ude efter jer. Altså nogle regnskabsprogrammer, I passer rigtig godt ind i? 100%. Altså regnskabsprogrammerne har ikke løst det her. Og jeg tror heller ikke, de kommer til at løse, for der sker så meget på regnskabsprogramfronten. Så vi er bare sådan et lille nicheprodukt, der passer ind til rigtig mange virksomheder. Men hvis der kom nogen i dag og spurgte, om de kan købe jer, hvad så? Jamen altså, jeg siger altid, alt er til salg til den rigtige pris. Men lige nu er det ikke der, hvor vi sådan mentalt er. Der er, vi skal bygge virksomheden. Vi har lige fået sådan en core team bygget op, så de forskellige afdelinger, der styr på dem. Og det i sig selv. Vi lancerede i januar, og nu i maj. Ikke? Så det ja, okay, det vi skal lige have lidt tal på. Ja, nu skal der nogle tal ind, og der skal nogle udlæg igennem. Ja. Men der er mange, der ikke har sådan set den der kobling i. En ting er, man skal have kvittering, den der bogholderen ikke gider jagte blandt medarbejderne, men også det, at medarbejderen kan få sine penge med det samme, uden man behøver et firmakort, giver en enorm grad af fleksibilitet. Vi har alle sammen hørt om folk, der så til bare Tyskland, hvor man ikke kan betale med kreditkort. Så det vil vi gerne løse. Og så det med, at det er ikke alle medarbejdere, der får lov at få et firmakort, fordi de ikke rangerer nok, eller det er ikke ofte nok, de har udlæg. Og det er et problem, at medarbejdere skal vente på deres penge, og det er bare bøvlet alt det der. Så det er sådan, det er det, vi laver. Det er at få styr på det betalingsflow. Det skal være helt strømlignet og brugervenligt. Valter, jeg kan høre, at der er tonsvis af idéer stadigvæk gemt i dig, så jeg synes, det her har været super spændende at høre om hele din rejse og alle de ting, der bobler. Så jeg vil ønske dig held og lykke med alle de gode ting, du har i maven allerede nu, og så håber jeg, at det går rigtig godt for Wolfpack, og vi ser lidt mere til jer i fremtiden. Tusind tak. Det var en fornøjelse at være med. Tusind tak, fordi du lyttede med. Og vil du sende dit spørgsmål vedrørende salgsproces og lignende til panelet, så følg linket i show notes og udfyld den kort formular. Igen, tusind tak, fordi du lyttede med. Mit navn er Bettina, og vi høres ved.